fået slæden gear lidt hårdere, her når Jimmy han skal prøve i pull-up'en. Så må vi se, om de får den lavet sej nok til, at de kan stoppe både Jimmy og alle de andre, inden de når 100 meter. Det var stadig Jimmy. Men lad os se, at vi har lavet nogle lumske ting på slæden, så vi får hold over ham ude. Det er jo lige omkring 70 meter. Det er jo nok sådan nogle ondskabsfulde spyd, de har mani med at bruge.